Hvad er det for en spændende kigger, du står med der, Thomas? Det er en Pulsar Thermion 2 XP50, som er en termisk riffelkikker, man bruger til anstand, pyrs og reguleringsjagt. Og når du siger XP50, hvor er vi henne rent modelmæssigt her? Der er vi i toppen af poppen. Det er den bedste. Det er den, der har den bedste sensor og den laveste forstørrelse, så man har mest mulig view og en 50 mm linse. Hvad vil man typisk bruge den kikker her til? Jeg er selv meget glad for grisejagt i det svenske, men den må næsten kunne endnu mere end det, kunne jeg forestille mig. Ja, det kan den, og især når det er den bedste, og den går ned i den forstørrelse, den gør, som hedder 2-16. Du kan også godt få nogle billigere modeller, XQ-modeller og XM-modeller, som sagtens skal klare jobbet på en anstandsjagt, men det her det er helt klart den bedste. Så hvis man er professionel, eller vil have det bedste af det bedste, så tager man en XP50'er, ja, tager man to. Det gør man. Cool. Og hvis man skal fremhæve nogle features, der er en, jeg selv umiddelbart vil fremhæve, det er, at det ligner jo en helt normal sigtekikkert. Og i mine øjne ligner det en helt normal 30 mm rør. Er det korrekt? Det er rigtigt. Det er 30 mm ringe, og den kan monteres i de fleste montager og de fleste kikkerter. Og den har et internt batteri og et eksternt batteri, som man så kan udskifte til et højere. Og hvis det ikke er nok, så kan man tage låget af her og putte en powerbank på med den tilhørende ledning. Okay. Dermed. Så batterilevetid skal man ikke være nervøs for mere? Nej. Fantastisk. Der var noget med nogle indskydningsprofiler også. Er det korrekt, at jeg ville kunne indskyde den til både min 3006, og hvis jeg havde en, lad os sige, 375, så kunne jeg egentlig indskyde med begge og montere kikkerne? Det er fuldstændig korrekt. Du kan montere den i den samme montage og indskyde flere forskellige kaliber til den. Det er sgu smart. Ja. Genkendelsesafstand, objektiv, field of view, de her specifikationer, hvad skal man lige lægge mærke til her? Jamen, den hedder 1800 meter på sådan en kikkert her, som er et objekt, der er 1,7 meter højt og 50 cm i bredden. Okay. Og når det er en XP-model, så går den langt ned i forstørrelse. XQ, XM-modellerne starter ved en større forstørrelse. Ja. Så det er det primære ved den, at... Det lyder for mig ret tiltrækkende, for de foderpladser, jeg sidder på i Sverige, der har vi typisk en 40-45 meter, så jeg vil egentlig rigtig gerne have et stort field of view på en lav gang forstørrelse. Ja. Spændende. Jamen altså, fantastisk produkt. Det, jeg kunne godt tænke mig at tage det med i den svenske skove i hvert fald. Ja, det er du velkommen til.